i går der lavede jeg nothing. Så... Det ville bare have været en mega kort vlog. Så jeg sætter det bare ind lige nu. Ellers det er fra i går. Det kan jeg nu. Ja. Okay. Ja. Jeg kan ikke huske, om jeg har startet vloggen i dag. Det har jeg nok ikke. Men hej, nu sidder vi lige til lunch. Og vi har sådan en ting herude på gangen, som der sådan, hvor man enten så skal man dreje sådan et hjul rundt, eller så skal man svare på et spørgsmål. Og så, ja, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare det her. Men jeg fik den her i hvert fald. Rebecca, I think I can bounce this off your forehead? Wow. Wow. Men jeg fik i hvert fald sådan en sød her ting her, som der står noget med pregnancy på. Og Kristen fik også en. Wow. I hurt myself. Are you filming? Like YouTube? Yeah, like YouTube. Virgin Merch, what's up? Virgin Merch. What's up? Nu sad jeg lige og snakker med Snakker. Hej Snakker. Well, hi, who is this? And I said, this is Kai, and he said, oh, well, if it isn't the best day of my life, I'm gonna love the fact that I can have whatever curfew I want. But then here's the sucky thing. You still don't get that. You have to be... I'm gonna have no curfew, free roam to do everything. Guess what? My best friend is leaving. Ooh. What am I even gonna do? I'm gonna sit at home and cry about it. I don't want new I already friends. have a friend. Bye, Kaya. Dude, I can't do anything. See you on the flip side. 1/3. What? So maybe a fourth. It won't cover half. Why? My scholarship. Og vi er tilbage, hvad så det er. Hej. Det der jeg lige viste før, det var, vi havde sådan noget, der hedder en fire drill, hvor sådan, de øver på, hvis nu der kom ild inde på skolen. Hvad hedder sådan noget? Hvis nu der gik ild på skolen. Det ved jeg ikke. Men i hvert fald så går man til vej alle sammen udenfor, så tager de sådan, finder de ud af, hvem af eleverne der er der, og hvem der ikke er der, og sådan noget. Ja. Og så går man indenfor igen. Men heldigvis er det godt vejr udenfor, så det var ikke engang koldt. Sådan. I vinters, da vi gjorde det, der var det herrekoldt udenfor. Big gym. Oh. Ja, big gym. Klokken er sådan lidt over 8. Men nej, lidt over 7. Hvad er klokken overhovedet? Klokken er lidt over 8. Her lige om lidt, så kommer Kai hjem fra arbejde, og så kører vi over til en, der hedder Tigen, fordi at han har sådan han har en masse træ, som han skal brænde af, så vi holder sådan en kæmpe bål, og så har vi sagt det til alle på skolen, og de sagde det også i højtalerne på skolen i dag, og så forhåbentlig kommer der mange mennesker. Vi går til Tigen nu, og vi har lige taget vores matchundertøj på, hvad så? It's a good day to have a good day. Yeah, it is, because we got Brutus back out. Good old Brutus. Good old Brutus. And a clean for a field. Oh! Whoa. Whoa, yeah, no dirt at all. I'm proud. It only took me half an hour to just clean this. Vi stoppede her ved den her tankstation. Jeg ved ikke lige, hvad vi laver, men vi er her. Hej. How's it going? Good, how are you? Good. Good. I think Tasha left a box of change for my dad. Så vi ved ikke lige, hvor vi skal holde henne. I can't even see a bonfire right now. Oh, Is that Campbell? Yeah. Oh, I love Campbell. There's Tegan. Look over there. What the heck? I'll show you where to park. Are you talking to someone? Oh, sorry, Mace. And then go park out on this grass. Where? Harmon. Hi, Harmon. Is that Jacob? Oh, yeah, it is. Rebecca! Everybody's like, I haven't seen you in 3 whole hours! Yeah, seriously. Non-biased. Like, Baby, you're the only reason. oh, why is the flash on? It doesn't want to turn off. I love you. I was telling you. I love you, Bex. How do you do I love you too? Just Yeah, I love you too. okay, det er mega varmt her. Hey, der er Tate lige i baggrunden. What's up? Hej! Mit navn er Macy. That's her name. Right? Yeah. Jeg elsker dig. Jeg elsker Mel. Macy, jeg elsker dig. What's up? That is a little hot. I'm like, hey, what's up? Hello! That guy right there is the funniest guy I've ever seen in my life. My face is burning off! Same.
Dad, no. Hey, Dad. Okay, det er ved at være ret sent nu, vi tager hjem nu. Der er stadigvæk nogen derovre, men ikke særlig mange. Nu skal vi bare sige farvel til Jacob i 20 minutter, og så kører vi hjem. Vi er hjemme igen, og det var meget sjovt. Men sådan det var lidt svært at få filmet noget af det, fordi sådan, der var meget mørkt, og man kunne ikke rigtig se en skide. Det var meget hyggeligt. Nu er jeg hjemme, og nu er jeg mega træt, så nu lægger jeg mig til at sove. Godnat.